Super. Rigtig. Godt. Og skub til den. Kom. Rigtig. Ja, og træv den videre. Og lidt indvendig benet igen. Godt. Super. Rigtig. Og lap lidt til den. Kom. Godt, Pauline. Rigtig. Ja. Godt. Ja, bare drøv lidt igen. Og skubber lidt på. Super. Rigtig. Ja, og bare pinde lidt igen. Og lige rør den lidt. Rigtig. Og rør den lidt igen. Godt. Super. Godt. Godt. Ja, rigtig fint. Rigtig fint. Ja, godt. Og bliv ved. Og tænk frem. Super. Bare skub dem lidt væk. Rigtig. Godt. Godt. Ja, første gang her til højre, det er svært nok. Super, kom. Rigtig. Super, bare bliver ved. Rigtig. Og skubber ham lidt afsted. Godt. Ja. Super. Og hjælp lidt med pinden igen. Godt. Godt, Pauline. Super. Og bare vender tilbage igen. Det er fint nok her til højre. Det er svært nok det der for. Godt. Kom. Hold på. Rigtig. Super. Og skub lidt til. Kom. Rigtig. Godt. Super. Ja, bare bliv ved. Godt. Nemlig. Sådan. Ja, godt. Bare følg med ham. Bare følg med ham. Rigtig. Godt. Godt. Godt, Pauline. Super. Sådan. Kom han frem. Dygtig. Godt. Nemlig. Ja, frem og trav. Super. Ja, godt. Ja, rigtig. Rigtig. Godt. Nemlig. Super. Og lige at vippe den en gang. Og lige komme lidt frem. Lidt med galop. Kom, galop. Galop, kom. Ja, godt. Godt. Super. Bliv ved. Ja, det er fint. Det er godt nok. Og lige en gang til. Skide godt. Jeg var nok sød her første gang, men det er vildt godt. Kom. Kom igen. Galop. Kom, galop. Kom. Rigtig. Rigtig flot. Godt. Og bliv ved. Bliv ved. Og bliv ved. Godt. Ja, det er fint. Super. Rigtig. Godt. Super godt her. Godt.